Det her, det er en lille video om, hvordan man kan tilslutte et RC710 Kenwood-panel til en dualband radio med datastik i. I eksemplet her, der bruger jeg en Kenwood 700, eller TMV71V, og så et interface, der hedder PG5J. Og det er det interface, vi ser her, der er pakket godt ind i ledninger. Det har vi her. Og det er simpelthen tilsluttet radioens datastik. Og så går datastikket op i interfacet. Og fra interfacet, der er det så forbundet over til frontpanelet. Nu prøver vi lige at tænde frontpanelet. Nu vil jeg ikke gå ret meget ind i selve programmeringsdelen. Jeg vil bare demonstrere, hvordan det virker. Nu har vi tændt for datahovedet, og så tænder vi så for selve radioen. Og der kan vi se her ned til højre, der bruger vi højre display til datatransmissionen og stille den på 144-800, som er den frekvens, vi bruger til at køre APRS på. Så kan vi så gå op og kigge på selve kontrolpanelet her. Og der får vi så nogle forskellige informationer op. Det er ikke nogen, man sådan kan gå ind og læse. Vi kan se, nu kom der en pakke fra OV8LR-9. Og nu har jeg lige sådan for demoskyld skruet op for lyden. Når man bruger det i praksis, så vil man jo så skrue ned for lyden, så man ikke skal sidde og høre på, at den hele tiden bliver ved med at skyde pakker ud. Den vil så af sig selv på et eller andet tidspunkt, så vil den selv tage det pågældende kaldsignal op i displayet, hvis det ikke har været der før. Og ellers så kan man gå ind i liste her og trykke på liste. Og så kan man trykke her på OZ1BCG-9. Så får vi alle hans oplysninger op. Vi kan se, hvor lang afstand vi har til ham. Det kan vi se hernede. 179 km er der ned til ham. Nu kan vi se, at der kom et total deroppe. Og det betyder, at der kom en pakke mere fra ham. Der kommer så lidt information, og han kører på 34912 MHz, og det er Søren on the road. Og vi kan trykke videre her for at se flere data. Vi kan se, at han kører 6 km i timen, og hans altitude, altså hans højde, den er 34 meter. Og vi kan trykke en gang mere, så kan vi se, hvilken breddegrad han befinder sig på, og vi kan se hans lokator herovre også, og vi kan også se, i hvilken position i forhold til os, at han befinder sig i. Og så kan vi trykke på tilbage. Sådan der. Nu har jeg stillet den her til at agere digipeater, og vi kan lige prøve at gå ind i menuen her og kigge en gang under APRS. Hvis vi starter helt fra bunden af, så kan vi se, at mit kaldsignal, det er OZ2LPX-3, og beacon type, det er APRS. Og så er der så indstillet sådan, at den kan snakke med selve radioen, og der sætter man dataspeed og så videre i henhold til det, man nu ønsker i forhold til den radio, man nu bruger til det. Her der har jeg indtastet den fast position, hvor jeg befinder mig lige nu, fordi så behøver man ikke at sætte en GPS til den. Hvis det var sådan, at man satte en GPS til den, så ville man ikke bruge den faste position til at fortælle, hvor man befinder sig. Her der har jeg sat den med et digipeater-symbol. Prøver vi lige lidt ned for lyden her.
Så det vil sige, at ude på netværket, der vil jeg blive vist med et digipeter-symbol. Det går vi lige over og ser på om lidt. Og her der er jeg sat, hvor lang tid der skal gå imellem, at den sender en pakke ud og viser, hvor jeg er. Nu er jeg for demo, der er jeg sat den til 3 minutter, og vi kan eventuelt sætte den længere ned. Sætter den til at sende en gang hver minut. Sådan. Så vil den sende en pakke ud herfra, der viser min location en gang i minuttet. Og der er sådan flere ting. Der har vi digipeat, og den er on, det vil sige, at den digipeater andres pakker og videresender dem. Og her der kan man så bestemme, hvor stor en del af displayet, der skal bruges til at vise de indkommende stationer. Og der har jeg så sagt det hele, altså entire. Og her kan man så skrive, om det skal være vises i kilometer eller miles, og altitude, om det skal være med i meter eller fod, eller hvad det nu skal være. Og her det, hvis man så kører med den med en GPS på i bilen, så kan man køre smart beaconing i stedet for, og der kan man så sætte nogle parametre for, hvornår og hvor tit den skal udsende de forskellige beaconpakker. Sådan, så er vi så tilbage ved udgangspunktet ved forsiden. Jeg kan selv tvinge en beaconpakke ud på den også, ved at trykke først en gang, og så en gang mere. Så sender den en pakke, og så skriver den så, hvis den er blevet registreret ude på netværket, så skriver den My Position, som vi så op i displayet her. Vi kan lige prøve at se, hvad der sker nede på selve radioen, når vi gør det. Nu sender jeg en pakke, og så skriver den lige kortveje on the air. Prøv igen. Sådan der. Så det er altså selve radioen, der sørger for at sende beaconpakken ud, og også at modtage den, og så ekspedere den op til kontrolpanelet. Og hvis vi nu går over og kigger, så kan vi se herovre på min telefon, at pakkerne de kommer ud. Og har vi her OZ3LPX-3. Og vi kan se, at jeg befinder mig 0,2 km fra den anden radio. Det vil sige 200 meter. Men det kan man ikke helt regne med, når de er så tæt op ad hinanden. Men den vil hele tiden fortælle her, 21.06, der er den modtaget den sidste pakke herfra. Den vil den så blive ved med at stå og opdatere efterhånden, som pakkerne de kommer. Så kan vi lige gå over på skærmen her. Hvis vi kan se det. Så kan vi se her. Der kan vi se positionen på kortet. Ja, vi er altså her i Lille Torp. Og vi kan gå over videre og kigge herover på skærmen. Og der kan vi se, hvor lang tid det er siden, den har sendt pakken. Nu næste gang, der kommer en pakke, det gør den her om 20 sekunder. Så vil det tal der ændre sig og starte med at tælle ned igen. Og det kan vi lige vente og se, at den går. Nu er det så et minut siden, at den har sendt pakken. Og så snart der kommer en ny pakke, der bliver sendt ud, Så vil den begynde at tælle ned igen.
Der kom så en ny pakke, og så kan vi se. Men nu begynder den så at tælle ned igen, indtil der kommer endnu en pakke. Det var lige sådan en kort lektion i, hvordan at man kan bruge sådan et RC710 frontpanel i tilknytning til en radio, der ikke har indbygget TNC.